ny Danmarks sang. Danmark ligger åben for alle fire vinde. Drømmer en drøm om tillid, sætter livet på spil. Danmark ligger åben, hedder den, og er skrevet af Lars Lilholt. Sangen udkommer i dag, hvor danskerne fejrer deres grundlov og demokrati, og sangen handler da også om tillid, åbenhed og om at høre til. Men giver det overhovedet mening at lave en Danmarks-sang i en tid, der er mere globaliseret end nogensinde? Det her, lad os lige begynde med at komme grundlovsdagen lidt mere i hu ved at høre en lille stund af vores allesammens nye Danmarks-sang. Kommunismen er død, kapitalismen fallit, men de gamle så et andet spor. Kommunismen er død, kapitalismen fallit, men de gamle så et andet spor. Hvor få fik for meget og færre for lidt, og grådigheden kom i snor. Alting forandres, i går er forbi, og vi må spørge hinanden igen og igen. Hey, hvem er vi? Danmark ligger åben for alle fire venner. Drømmer en drøm om tillid, sætter livet på spil. Knud Romer, bliver du sådan lige lidt mere dansk her til aften, når du hører den her? Endnu mere dansk. Jeg er jo ikke dansk, men altså... Du er halvt dansk, ikke? Ja, men altså mere dansk. Jeg ved ikke, hvad det betyder, og jeg synes, det er et fint forsøg. Altså, giv den en skalle, ikke? Altså, jeg mener, der er jo i hvert fald nogen, der vil få den her regel. Altså, de vil føde et føl, når de hører det her, ikke? Altså, om det er kors eller halvmåne, og om det er buddhisme eller ateisme og sådan noget. Så du citerer fra sangen, som du har læst på i dag. Og jeg synes, lad os lige vende tilbage til det om lidt, ja, hvad det er, der får et følge. Jeg kan godt tænke mig at høre dig som kulturordfører. Hvad synes du om, at der er en kunstner, der påtager sig den opgave at skrive en Danmarks-sang, som jo alt andet lige har nogle budskaber i hvert fald? Jeg synes, den har rigtig mange budskaber. Jeg synes faktisk, at der er lige nøjagtigt sådan noget festivalstemning over den, sådan som vi kender Lars Lilholt. Og så har han nogle nordjyde ligesom mig. Det synes jeg er en kvalitet i sig selv. Men jeg synes rent faktisk, at teksten er meget befriende. Den har en rigtig god bredde. Og jeg synes, det er rigtig godt. Lad os lige se et lille stykke tekst. Nu begyndte Knud Romer selv at citere fra kors eller halvmåne, og faktisk det vers, det har vi sjovt nok på skrift, så vores seere forhåbentlig kan følge med i lidt af den her nye Danmarks-sang, hvor Lars Lilholt altså blandt andet skriver: kors eller halvmåne, ateist og buddhist, du må tro, hvad du vil. Og han fortsætter også: vi er blæst over blåvand, Kerteminde-ro, vi er det kulturelle mylder på Nørrebro. Det er jo en meget favnende sang. Og Knud Romer, måske også en tand mere moderne end, lad os sige, Oluf Rings 90 år gamle Danmark nu blunder den lyse nat. Hvorfor skulle nogen få et følge over det her? Jo, fordi at den vil jo sige, at du har det multikulturelle Nørrebro, ikke? Og så har du roen i Kerteminde og sådan noget, og vi er et mangefacetteret land. Det, der er det største problem med det her, er, at han er nødt til at adressere, at der er os og dem. Der er Kerteminde, og så er der Nørrebro, ikke? Og vi skal slå en bro, og vi skal rive muren ned, men det gør man jo kun, hvor forudsætningen stadigvæk er, at Danmark er et også af dem. Flemming Møller Mortensen, du får den sidste replik her i aften. Altså, jeg synes, Knud, du i tale sætter, at nogen skal få et følge. Altså, vi er et mangfoldigt samfund. Europa er om noget mangfoldigt. Jeg mener ikke, der er nogen, der får følge af det her. Folk vil nikke til en god tekst, og den giver en god sammenhæng til nutiden. Så jeg vil ønske Lars Lilholt held og lykke med den, og jeg håber, du lærer den uden af meget hurtigt. Og jeg håber, at vi ikke ser for mange følge. Det bliver det sidste på denne grundlovsdag. Fortsat god dag, de her. Selv tak.